Malariamyggen er den farligste dyrerace i verden, og vi har nogle få af dem her i Danmark. Der er rigtig mange forskellige eksotiske myg, som lever rundt omkring. For eksempel guldfebermyggen, som lever i tropiske skove, og tigermyggen, som kommer fra Sydøstasien, og som langsomt er på vej op til Danmark. Der findes 30 arter af myg, som kan stikke i Danmark. Stikmyg er det, vi normalt kalder en myg. Myggen vil gerne leve i lune temperatur og høj fugtighed. Stikmyggen er meget slank og har meget lange ben. Den har en lille snabel også. Der er skælformet hår på vingerne og ofte også på bagkroppen, hvilket giver dem et robust udseende. Myg lægger mange æg, men hvis en myg har suget mega meget blod, så kan den lægge flere æg, end hvis de ikke har suget meget blod. Så hvis man ikke har suget meget blod, kan man kun lægge sådan 5-7 æg. Og hvis man har suget meget blod, så kan man lægge helt op til 20 æg. Myggene suger blodet for at få mere energi til at producere æggene. Vidste du, at i august måned får man flest mygstik, og det er fordi, at der bliver født flest myg, og så skal de bruge meget blod til at producere æggene. Og forresten, flyverne er deres værste fjende.